Ja, det er rigtigt. Kys min sko. Kys den, sagde jeg. Altså, drenge, er I pumped op til i aften? Ja, mand. Ja. Eller så er der noget, der hjælper, mand. Pak det væk fra helvede. Hvad er det der? Angel Pussy Dust. Der fandme der meget alligevel. Ja. Nogle engelskjækker på tavlen. I vil bare 4-3 regler, og bruger man dem til din eksamen. Godt. Vi kommer til at tage udgangspunkt i nogle eksempler, simpelthen fordi at bogstavregning, og det er lidt kedeligt, så vi skal tage nogle eksempler. Vi tager en trekant til at starte med. Sæt trekant, der har en 4 og en 5 heroppe. Så, den vil gerne her. Vi vil gerne finde en vinkel her. En vinkel A. Så skal vi det. Og jeg der sidder knivet der i forvejen. I ser kortet sådan noget, men alle de mennesker, der spørger til den her, og ikke kan... Hey Glenn, for helvede, kom lige herhen, mand. Ja, kom herover, din taber. Ja, hurtigere for helvede. Ja, kom nu hurtigere. Hey Glenn, vil du med til min fest, eller hvad? Vil du med? Vil du med, eller hvad? Så svar mig dog. Ja. Fuck, jeg går. Nice. Hey Glenn, tænk hurtigt. Nå, skål, Glenn. Kunne jeg muligvis byde på noget? Nej. Hvor tag en. Nej. Tag det fucking pille. Tag en. Og med jer andre? Ja. Gør lidt ned med dem, jo. Så har vinduet. Jeg ved ikke, hvor vi er. Glenn, lad os vende om. Glenn. Kys min sko. Kys min fucking sko.